Christina, tillykke med dit arbejde som udviklingskonsulent i Fyrtårnsenheden i Fredericia Kommune. Tak for det. Hvad er Fyrtårnsenheden for lige at starte der? Fyrtårnsenheden er en enhed, der er nedsat under Fredericia Kommune til at være med til at drive nogle nye udviklingsprojekter frem. Herunder Kulturkasernen og det nye fæstningscenter. Tina, du har kaldt kasernen for et kulturhus. Ja. Hvor langt er vi egentlig kommet med kulturhuset? Jamen, vi er jo allerede i gang, kan man sige. Bylovs kaserne er allerede i gang som et kulturhus. Dels med Megaspace, som vi står i lige nu, men jo også Exercerhuset, det nye spillested, og Stadsarkivet, det lokale stadsarkiv og deres borgerservice. Så vi er jo allerede i gang med at invitere folk indenfor på den gamle Bylovs kaserne. Men der er 18.000 kvadratmeter, så der er stadig masser af plads, som skal udnyttes til, at folk kan komme ind og opleve kunst og kultur og kreativt erhverv, god kaffe og alt, hvad der hører til. Kreative erhverv, hvad er det i din tankeverden? Jamen, det kan jo være alt inden for design, arkitektur, grafik. Der er mange, mange forskellige afarter af kreativt erhverv. Og grunden til, at man kan sige, at vi har fokus på kreativt erhverv, det er jo fordi, det skulle gerne hænge sammen med det her med den kulturvision, som vi har. Så det der med at lave en snæver ramme definition, det er svært. Men når man sådan, noget der på en eller anden måde lægger sig lidt op af kulturen. Når der nu kommer så mange grupper og måske nogle erhvervsvirksomheder og mange andre, er det så en mulighed for, at man mødes og udveksler idéer, så man laver en eller anden form for symbiose? Kulturkasernen skulle gerne være et mødested for mange forskellige af genrer og brancher. Det helt optimale, det ville da være en gang, hvor man både har det kreative erhverv og kunstnere og håndværk for den sags skyld, design, at man kunne bruge hinanden til at spille hinanden gode og lave nogle spændende nye projekter eller værker, eller hvad det nu end måtte være. Helt sikkert, det her mødested, det er vigtigt. Hvad er det, jeg som borger i Fredericia egentlig har af glæde i hverdagen i, at det er en kulturby, at der er masser af kulturtilbud? Hvad er det, det beriger mig med? Først og fremmest jo en god oplevelse, og forhåbentlig også en oplevelse i fællesskab med andre. Så du kan komme ud og høre musik, eller se teater, eller opleve kunst, både indenfor og udenfor, sammen med andre. Og du har noget, hvad skal man sige, der sætter dit hverdagsliv lidt i perspektiv. Og så kan det jo være, at du synes, det er spændende, eller det er sjovt, eller det er udfordrende, eller det er virkelig grimt. Men alle de her følelser er jo med til at give noget i hverdagen. Og det bliver Bylovs kaserne rammen om i årene fremover? Bylovs kaserne bliver rammen om kultur og kunst og kreativt erhverv i alle mulige afskygninger. Både børn og voksne, seniorer, foreninger, som gerne vil inden for det her, de er meget velkomne. Og som jeg sagde før, nu er vi startet et sted, der er allerede gang i nogle ting. Og hvis man sådan kigger i et fremtidsbillede, så skulle vi jo gerne hele kasernen fyldt op med tilbud. Hvad er det allerførste, du vil kaste over? Det første, jeg vil kaste mig over, det er kunstnerværksteder. Fredericia Kommune, Kulturkasernen, har lavet et samarbejde med de tre kunstakademier i Danmark, København og i Aarhus og Odense, om at forsøge at lave værksteder for kunststuderende. Og det skal gerne være her i på Bylovs kaserne, at de skal komme og bruge værksteder, bruge overnatningsmuligheder, og så jo gerne skabe nye projekter. Og det er et initiativ, der faktisk blev taget på min gamle arbejdsplads i Kanalbyen, hvor Christine Rebsdorf, som har lavet Hydra, det store kunstprojekt Parkeringshuset, hun tog initiativ til, at vi begyndte at undersøge, om det kunne være en mulighed med værksteder for kunststuderende. Og det var Fredericia Kommune med på. Så nu dribler vi med den bold.
fornemmer jeg, en uddannelse forude, som er i støbeskeen? Ikke en ny uddannelse, men jo et tillæg til de uddannelser, der allerede findes for kunststuderende. Det er sådan i dag, at der er værksteder i København, statens kunstværksteder, og så er der kunstværksteder, sådan enkelte steder i byerne. Men det der med at have et samlet sted, hvor kunststuderende kan komme og mødes og lave kunst sammen, lave projekter sammen, det findes ikke endnu. Og det er det, vi gerne vil her i Fredericia. Tina, hvor langt er I den her proces? Vi er der, hvor vi har en projektbeskrivelse, og vi har en samarbejdsaftale med akademierne, og vi har lavet en plan for fundraising, og det er det, vi går i gang med nu. Det er det arnestedet for nye store nationale og måske internationale kunstnere? Det vil da være fantastisk. Det kunne da være en ambition.